Godmorgen. Vi skal lige have tændt opvaskeren. Jeg skal lige have smurt min nye tatovering ind, og jeg skal også have smurt den her tatovering ind. Jeg skal bare tilsmøres. Nu skal jeg have noget morgenmad. Jeg tænkte, pakken den så sådan her ud, da jeg åbnede den. Jeg har lagt og sovet lidt med Andreas. Jeg skal lige have smurt mine tatoveringer, og så skal jeg skifte tøj. Lad os lige tage et moment. Ej, jeg ser cool ud. Kender I det, når man bare slet ikke går på arbejde? Men det skal vi. Og så bliver jeg ved med at nyse. Vi skal afsted om cirka 9 minutter. Så bliver jeg også lidt mere køn at se på. Og nu skal vi bare afsted på arbejde. Nu har jeg fri fra arbejde for normal, og nu skal vi over i sommerhuset. Jeg er kommet hjem igen, og jeg er sikker på, at jeg er blevet lidt forkølet. Det er virkelig nederen. Jeg har fået taget nattøj på. Jeg skal bare ligge og slappe af, fordi jeg er mega træt. Så vi ses i morgen.